Jeg har valgt at starte i hypotalamus, som frigiver GnRH, som går ind og påvirker hypofysen, så hypofysen frigiver FSH og LH, altså follikelstimulerende hormon og luteiniserende hormon, som går ind og påvirker modning af folliklen og de gule legemes produktion af østrogen og progesteron. Østrogen påvirker livmoderens slimhinde og gør den klar til at modtage det befrugtede æg. Når produktionen af østrogen ophører, begynder progesteron at blive produceret. Når LH'en og østrogen når sit højeste, sker der en ægløsning. Men hvis der er ingen befrugtning sker, vil det gule legeme gå til grunde, og det hele vil starte forfra, altså derfor kaldt en menstruationscyklus. Hele den her proces tager 28 dage, og en træls tid har jeg ladet mig fortælle.